så er det slut med fysiske signaler mellem Lindholm og Frederikshavn. Danmarks første strækning med ERTMS er trådt i kraft den 21. oktober 2018. Med det nye system skal der ikke længere være fysiske signaler langs sporene. I stedet vises signalerne direkte til lokomotivføreren på en skærm i togets førerrum. Alle de Zero og Lind togsæt fra Nordjyske Jernbaner har fået installeret det såkaldte ETCS-computer. Og den første tur på strækningen med ETCS med passagerer fungerede der også til punkt og prikke. Så han er faktisk allerede kørt fra perron. Ja, så får vi lov. Så han er klargjort til, ja, til afgang. Jamen det er jo meget smart, fordi så ruller han jo bare videre, fordi ja, ja, det vinder han også lidt på. Ja. Desværre har der været problemer med installationen af ETCS på DSB's IC3-tog. Og derfor er der i dag ikke togsæt nok med det nye sikkerhedssystem til at kunne køre på strækningen. Derfor er det kun Nordjyske Jernbaner, som kører nord for Aalborg. Og lige nu er det uvist, hvornår DSB igen starter kørsel til Frederikshavn. Og da politikerne vil droppe elektrificeringen mellem Aalborg og Frederikshavn, og DSB i fremtiden vil anskaffe sig elektriske tog, ja, så har vi kun IC3-togene tilbage, som bliver udfaset frem til 2030. Det betyder så, at hvis DSB skal køre til Frederikshavn med ETCS, så bliver det kun for en kort periode. Så indtil videre kører det sidste DSB-tog fra Frederikshavn fredag den 5. oktober 2018. Selv godstogene har vi måttet sige farvel til. Der mangler simpelthen tog til at kunne køre på de nye signaler. Oprindeligt skulle systemet være fuldt implementeret i år 2021, men er udskudt til 2030. Og den nye højhastighedsbane mellem København og Ringsted har også fået installeret ERTMS Level 2, som det hedder. Og efter flere succesfulde test i løbet af 2018, så er det blevet besluttet at installere bloksignaler, som man kender det i dag. Det sker på baggrund af, at der simpelthen ikke er tog nok med det nye system installeret. Og man har heller ikke lyst til at lade en helt ny bane til 9 milliarder kroner stå tom. Men inden de gamle signaler sættes op, skal banen testes på de høje hastigheder. Og det sker med hjælp fra DB og Hector Rails specielle Taurus-lokomotiver, som vil køre i løbet af uge 43. Ombygningen af Ringsted station har også taget en drejning, som betyder, man nu kun laver en nulløsning. Og derfor bliver Ringsted station en kæmpe flaskehals, indtil politikerne beslutter sig for at lave den niveaufrie udflytning, som blev droppet i sin tid. Men sikke et cirkus på grund af signalsystemet. ERTMS er faktisk et system, som fungerer i flere lande, som for eksempel England, Sverige, Tyskland, Frankrig, Spanien, Italien, Østrig, Schweiz og flere lande endnu. Så mon ikke vi kan få det til at fungere i lille Danmark. Thank you.
Selv Indien er ved at få ERTMS. Og fordelen ved at få det samme system i flere lande, er jo, at togene kan krydse landegrænserne uden skift af togkontrolanlæg, og giver samtidig en mere smidig trafik over grænserne. Ja, så tror jeg faktisk også, at der er mange manager også. Ja. Ja, det er en måde for at køre før, så det forstår man ikke, hvorfor det er sket. Nu er det jo synes, at det er helt for mig. Dem, som måske kommer lidt i klemme på grund af ERTMS, er nok desværre veterantogene i Danmark. Der er nemlig ikke afsat midler til, at veterantogene i Danmark kan få lov til at køre på disse strækninger. For eksempel Limfjordsbanen, som i fremtiden må finde sig i at køre på strækningen mellem Aalborg Banegård og Aalborg Østhavn. Prisen for at installere ETCS er simpelthen så høj, at klubberne må finde andre strækninger at køre på, eller søge midler via fonde. Den næste strækning, som åbner for trafik med ERTMS, bliver mellem Roskilde og Køge. Her er Desirous-togsættene godt i gang med at få installeret ETCS. Og inden at lokaltog overtager strækningen, så skal deres Lind-togsæt også have ETCS installeret. Indtil videre har vi nu Danmarks første strækning med ERTMS mellem Lindholm og Frederikshavn. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at se mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Giv et like og abonner. Mit navn er Kenny Kardivasam. Hej.